Her har vi så en Atlantic 690 Daycruiser. Vi vil lave en lille video gennemgang, så I kan se, hvordan sådan en ser ud. Den her det er en topudstyret model med sort skrovside. Der er elektrisk ankerspil, teak på dækket, og der er teak indeni. Der er også kommet elspil på traileren og så videre. Den er solgt, den her båd. Rigtig flot båd. Den her, den er så monteret med Curious Verado motor, 250 hestes. Og det går bare super til sådan en båd som den her. Man kan godt sætte en 150 hestes på, og alt derimellem 150 og 250. Men 250'eren, det får smilet frem. Her bag på båden har vi tankdæksel til brændstof. Der er en bruser. Der er påfyldning til vandtanken. Der er en holder til, hvis man bestiller det, til flag. Herover er der sokkel til lanternen. Der er et stuerum nedenunder der. Og så er der jo det låg, man ser her. Der ligger kalechen inde bag, man kan se kalechestængerne ligger der. Og der er sådan en høj kaleche til den her også. Der er en ildslukker der. Så træder vi ombord. Her har vi så et rigtigt køleskab. Så jeg kan finde ud af at åbne. Sådan der. Og der er både en lille isboks, og der er en vandtankmåler her også. Og så her under låget er der en vask og en kogeblus. Vasken, der kan man selvfølgelig lige vippe tuden op her. Her i bagbordsside er der et sæde med flip op, så man bedre kan komme til at stå op. Der er lidt plads til ting og sager op foran, og god plads til benene. Her har vi så førerpladsen. Og det er sådan et sæde, som man kan vippe frem her, så man får en hel rundsidegruppe her. Eller tilbage, som det var før, så der er plads til 2 personer, der sidder ved siden af hinanden og kigger fremad. Man kan her, kan man lige vippe bønnen op, når man skal til og fra bord, så man ikke behøver at træde på sæderne. Under her, der er et fint stort stuerum, der ligger bord og dobbelt batteriinstallationer i den her. 2 bordplader og masser af plads til grej ellers derudover. I det her stuerum der er sådan en hovedafbryder, automatisk hovedafbryder til det elektriske ankerspil. Så er der diverse stænger, altså bordkonsol og vandskistang og lanterner og flagstang. Den her båd, den er udstyret med Vestview 4-tommer til Verado-motoren som motorinstrumentering, og så en Garmin 721 XS, som jo også kan for eksempel vise motorens målere. Man kan også sætte den til, så den kan styre et Fusion-anlæg og så videre. Der er NMA 2000, så det er en rigtig fin instrumentering her, der kan alt det, man har brug for. Der er forskellige betjeningskontakter her. Kontakt til ankerspillet. Et par 12 volts udtag. Og inde i kahytten her, den her, der er kahytten polstret i siderne. Og
selvfølgelig med høner. Og der er høner til at ligge i. Ja, herinde der er et porta potty toilet og et par høner til at ligge i, så man har soveplads over det hele herinde. Man kan få den udstyret med rigtig toilet også, hvis man gerne vil have det, og så kommer de under det låg her. Jeg håber videoen giver et fornuftigt indtryk af, hvordan båden er over det hele her, og hvad den indeholder. Tak fordi I så med.